Goddag og velkommen til Bornholms Madlavning for viderekomne. Vi har stadigvæk vores mesterkok Vincent i studiet her, og vi kan se, hvordan det syder og bobler hernede. Vi har noget bacon, vi har noget rødløg, det er delikat, men selvfølgelig der skal være sovs til. Derfor har vi købt piskefløde. Det er en helt almindelig piskefløde fra Bornholms Mælk. Ja. Det er super godt. Som Vincent så vil trylle om til verdens bedste sovs. Ostesovs, for ligesom lige at sætte den. Det er en blue cheese sauce, bare med gorgonzola i stedet for. Yes. Så det er ikke en blue cheese sauce. Nej, næsten. Men det er tanken. Så jeg kommer den. Er I klar? Hæld op af det. Der kom den. Vi kan se, hvordan sovsen den løber ned i til ja. det er der. Ja, præcis. Smag. Kan I se det? Ej, hvor ser det lækkert ud. Så giver vi lige noget farve. Nej, noget varme. Er det sådan den måde, du altid laver sovs på? Altid. Altid. Nej, der er ikke noget der. Altså, når jeg laver sovs, så er det sådan der. Jamen, det er en blue cheese gorgonzola sauce med rødløg og bacon. Bacon fra Coop. Ja. Og I kan altid købe bacon i Coop. Det er sikkert. Og pastaen her, den er klar. Og osten er også klar. Snart så koger vandet. Yes. Så kommer pastaen i her. Og se, Hvor er det mig eller dig, der har det her hvor program sprødt egentlig? og frisk det er. Det er jeg egentlig. Det er mig, der er kokken. Det er ikke dig. Du er bare verden. Du ser ikke det, ja. Vi starter tilbage til Vincent igen. Så skal der gå soda i sovsen. Det er det næste punkt her. Vi tager lige lidt reklamer, og så er vi der igen. Er vi videre.